Vi står midt i emissionssalen her på Statens Naturhistoriske Museum, og den her udstilling har betydet et gennembrud for gymnasieundervisningen på museet. Og det er den her undervisning, vi nu tager ud i landet. Vi pakker simpelthen bilen med alt det her og tager ud til gymnasiet ude i landet med det. Mit navn er Mathias Lange Nielsen, og jeg er biolog og projektleder på Viden på Vej. Viden på Vej det er et nyt undervisningstilbud, som er gratis, hvor vi fra Statens Naturhistoriske Museum kommer ud til Danmarks gymnasier, i stedet for at gymnasierne skal komme til os. Viden på Vej der kommer vi ud med undervisning i blandt andet menneskets evolution, også evolutionære grundprincipper, men også naturvidenskabelige metoder og fuglenes evolution. Mit navn er Sara Mørk, og jeg har forsket i molekylær planteavl, og jeg er med som foredragsholder på Viden på Vej. Med Viden på Vej i dag har jeg fået mulighed for at fortælle min forskningshistorie og min vej ind i forskningen til unge gymnasieelever. Jeg synes, det er rigtig spændende at høre deres spørgsmål og også deres bud på, hvad forskningen kan bruges til. Jeg håber, jeg har inspireret nogle af de unge til at have lyst til at studere naturvidenskab herefter. Statens Naturhistoriske Museum er jo en forskningsinstitution, en stor forskningsinstitution, som hele tiden genererer ny viden. Og den her viden, som bliver genereret, den vil vi meget gerne ud i landet med. Så det er blandt andet en af grundene til, at vi har lavet Viden på Vej. Det, som er fedt ved Viden på Vej, er, at eleverne selv får lov at håndtere en masse genstande. De får selv lov til at lave nogle hypoteser, som de kan teste. Og simpelthen lov til selv sådan at forske på en måde, at arbejde, ligesom forskerne gør. Og man kan se, hvordan de begejstres, og de synes, det er skidespændende. De måske, siger måske, at det var klamt eller sådan noget. Men efter noget tid, så kan de godt håndtere de her dyr, som har ligget sprit, og faktisk komme frem til nogle ret interessante resultater.